Jeg havde sådan lidt en følelse af, at vi følte os rigtig klar. Mm. Altså sådan, det var meget den der kampgejststemning i omklædningsrummet inden kamp. At nu skulle vi virkelig ud og give det alt, hvad vi havde. Jamen, jeg tror da også, at vi havde lidt favoritrollen i den kamp, fordi Norge ikke havde præsteret så godt i de to første kampe. Så jeg tror, at vi gik ind til kampen med en vis selvtillid, men stadig også med, alt kunne jo ske. Hvis vi lige pludselig tabte, jamen, så havde alle lidt vundet og tabt den kamp. Nu scorer jeg jo ikke altid, jeg er mere sådan assist, så det var en helt vild følelse, og man får kuldegysninger, når vi ser de der klip, der også er blevet delt på sociale medier, hvor jeg bare bliver jagtet af Harder og Sanne, der bare ligner sådan nogle vildyr, der bare flår i en. Det er netop den der kynisme, ingen betænkningstid, den skal bare høres mod mod, tænker Katrine Veje. Og en ret sjov situation, der også sker sådan lidt, der er mål, og så har vi jublet, og så går spillet videre, og så er der på et tidspunkt, hvor Norge får frispark, og så er der en norsk spiller, der sådan på norsk sådan, fanden har lukket, der er pis! Og så siger Sanne, jeg tror, jeg har tisset lidt i bukserne. Det er vi jublet. Jeg blev så glad, da var jeg scoret, at jeg kom til at tisse lidt på hende, da jeg hoppede op på hende. Tisse på mig. Så jeg fik skiftet shorts, kan jeg huske. Alt undertøj, jeg skiftede i farven. Nej, så det var en virkelig vild oplevelse. Og det var mod min gamle træner også. Han var Martin Sjøgren, han var blevet landstræner på et tidspunkt, og det var sådan, det var pissefedt. Men lidt svær periode for danskerne her. Åh, nej, der er straffespark! Lad os se, hvordan det går. Karoline Garm Hansen er det, der står klar til at sparke bolden i nettet for nordmændene. Det er sikkert, hvad de håber på. Her lukker hun til bolden. Åh, ja, den! Og tag nu igen fra Sørendal! Så tag den dog! Sådan, Stine Lykke! Og her er det slutsignale. Danmark er i kvartfinalen med EM efter en 1-0 sejr over Norge. Ej, jeg kan bare huske, at det var sådan en blanding af lettelse og mega glæde. Altså, jeg kan da huske, der var virkelig god stemning i omklædningen, og lige pludselig så kunne man hoppe en hel masse, selvom man lige havde spillet 90 minutter. Men ja, nej, der er nogle gode scener for efterkampen.